Så en Anders Jensen fra Skive, der var rigtig fint tilfreds med første halvleg i Brabrand. Nu er noget at sige til klubbens sociale medier efter kampen. Men ifølge en indlæg her, så er skibonitterne som ind i front med 1-0. Det tog de alt for løs på i det bagerste geleder hos Nykøbing. Den her ud over højre siden, god aflevering i dybden. Og den der skal de altså gøre mere ved. Peter Ullum, der slet ikke. Nu skal der bevægelse hos gæsterne. Udmærket indlæggen bliver flækket videre, og så er udligningen i kassen, samtidig med, at Schubert i målet ser ud til at slå sig. Ganske glimrende frispark i første omgang. Og lad os prøve at se den her godt slået ind af Jacobsen. Så kommer han altså godt til værs der. Mikkel Dahl. Og så er han sidste mand, at målet kom fra. Efter 9 minutter ved Gustav Kallø. Her mulighed igen. Stor mulighed og 2-0 til Skive. Igen er det ude omkring Skives højre side. Igen er det Gustav Kallø. Lad os prøve at se den her ude og få udfordret omkring Noah Sekula. Nu bliver den spillet ned i bagrummet. Gerti får ikke fuldt med. Kallø, der vinder duellen med Ullum. Gerti støder dybt i bolden. Og så selvom han er omringet af 2 spillere, så får han alligevel bolden under kontrol. Og så en nem scoring til Mikkel Dahl. Kanonhug fra kanten af feltet. Udligning til 2-2. Og lad os prøve at se den her. Benjamin Kold. Omringet af 2 spillere. Så kommer han altså alligevel til at lægge bolden af. Afslutning fra distancen tager indersiden af den ene opstander. Oliver Svend bolden tilbage til Nykøbing. Dahl kommer først, og så er der store muligheder, og så er gæsterne på 3-2 indskiftet Bødker, der kommer først. Og det er altså et resultat af en rigtig stærk åbning på anden halvleg for gæsterne, der udveksler afleveringer med Lukas Nyman, og så er Mikkel Dahl altså ikke for fint til at sende bolden ind til Bødker foran. Magnus Bødker, 2024, 4-0 blev det til skibonitterne. Og så gengæld mulighed igen. Bødker, der strækker sig, og også Schubert, der kommer godt ud. Bliver han afdriblet i anden omgang. Stor mulighed. Et par centimeter i højden. Skive trykker af fra distancen. Snært forbi mål. Men det så ud som om, at Jeppe Rømer, han havde styr på den hele vejen. Må forvente, at Skive forsøger lige at træde gaspedalen lidt mere i bund her. Afslutning fra Katjenko. Rømer med flot fodparade. Kusk forsøger indlægget, og igen er han altså overvågen derinde. Jeppe Rømer, 2 gode redninger. Skive med drev over venstre siden. Indlæg Rømer, der halvklare. Og der vil de gerne have. Og så vil han ikke mere. Dommer Jakob Rasmussen. Det ender med en sejr til Nykøbing.